Juni er lipødem opmærksomhedsmåned. Lipødem er en kronisk og progressiv bindevævssygdom, der påvirker lymfesystemet og fedtcellerne hos kvinder. 11% af kvinder verden over har eller kan udvikle lipødem under hormonelle forandringer. Pubertet, graviditet og overgangsalderen er alle udløsende faktorer for østrogen og dermed lipødem, hvis man er genetisk disponeret. Et typisk tegn på lipødem er et tydeligt misforhold mellem over- og underkrop. Ofte har kvinder med lipødem 2-3 størrelser i forskel mellem torso og underkrop. De fleste kvinder oplever søjlelignende, formløse og tunge ben, cellulite-lignende hud og tryksmerter og tendens til blå mærker. Nogle, men ikke alle, lider af konstante smerter i deres arme og ben. Fysiske tegn på lipødem omfatter fedtpuder omkring og under knæene, som skjuler knæskallerne helt. I de senere stadier er ankelmanchetter eller elastikker til stede, da fødderne ikke påvirkes. Lårene har den typiske C-form, og huden er struktureret og ujævn. Hofterne og ridebukserne er overudviklede og er stigende i størrelse, og i nogle tilfælde er fedtet og huden begyndt at folde sig. Fibrose kan udvikle sig og føles gerne som ris og ærter under huden. Uanset kost og motionsindsatser mister arme og ben sjældent volumen, da lipødemfedt ikke kan tabes ved et kalorieunderskud. Åreknuder og karsprængning er en almindelig bivirkning af lipødem, som lymferne og venerne bliver overbelastet ved vægten af fedtet og fibrosen. Lipødem kommer i 4 stadier og 5 typer. Armene kan blive påvirket, men i de fleste tilfælde kun sammen med en af de typer, der påvirker benene. Typiske tegn er overudvikling af fedt over albuen med overhæng og ømhed ved berøring og tryk. Omkring håndledene findes puder af fedt på hver side af midten, hvor venerne er synlige. Tidlig opdagelse, diagnose og behandling er altafgørende. Sygdommen er progressiv og kan forårsage kronisk smerte og begrænse mobiliteten i senere stadier. For mere information besøg lipodem.dk og Instagram from fat to flakka.